skal der ikke have. Er det en time? Jeg tænker, det er en time. Vi skal lige se. Nå, hvor længe vil jeg sætte af til det? En time, ja. Det er sådan. Ja. Må vi gå i gang? Den ruller. Velkommen, Christa. Christa Malmstrøm hedder du helt præcist. Ja. Og velkommen til Livets Skole i Klint. Og det er den 2. august 2022. Og jeg vil godt lige prate med dig om et par ting, inden der handler om det tredje testamente. Og men inden det skal vi have fået takke for, at jeg fik komme hit. Tak. Fordi jeg har et fantastisk job her. Tak skal du have. Det er den grønne kvist på Martinus-saken, det her. Ni ger ut tidningar och böcker, håller kurser och föredrag och har Martinus original med. Tack. Det är jag kolossalt tacksam för. Tack, Christa. Tack så mycket. Tak for det. Og vi gør jo det, at det vi prater om i dag, eller det vi taler om i dag, det bliver jo optaget og bliver filmet, og hvis du accepterer det, så lægger vi det ud på Martinus Åndsvidenskab på YouTube. Jeg accepterer. Det accepterer du på forhånd. Okay. Man må så stå for, hvad man siger. Okay, nu vil jeg spørge dig om alt muligt. Ja. Det går godt. Okay, godt, Christa. Men hvornår begyndte du at stifte bekendtskab med Martinus Åndsvidenskab og det tredje testamente, cirka? Det var nu 1977. 1977? Ja, og det var min søster, som introducerede mig. Bodil, som sidder derovre? Som sidder derovre. Okay, så hun er skyld i det? Hun er skyld i det. Okay. Så og hvad var dit første indtryk, da du kom i... Du var heroppe i Klint, forstår jeg? Nej. Nej? Vi var hjemme hos en familie, og så kom der en dame, som var et medium. Ja, et medium? Så, ja, ja, det var Sveriges mest kendte medium, men det havde jeg ingen aning om. Nej. Og så satte vi og snakkede, så sa hun til mig, at du har et gult hus og et grønt hus. Ja, jeg har et gult, men inget grønt. Jo, det har du, sa hun. Og så har du en bok. Och så såg hon en titel på den. Nej, sådana böcker har inte jag, sa. Jo, den står i din bokhylla längst ner till vänster. Okej. Okay. Ja, jag tänkte, hon är lite skör. Hon är pip. Ja. Och så gav hon mig en tidskrift, en kosmos. En kosmos? Den ska du läsa. Okay. Den är viktig för dig, sa hon. Okay. Sen tänkte jag inte mer på det. Och så kom jag hem. Ja. Och så hade vi ett litet lusthus i trädgården. Ja. Som var helt forfaldet. Okay. Men jeg gik bort og skrabbede lidt på det, for det var brunt og mørkt så. Ja. Du skrabbede i farven? Ja, det var grønt. Som hun havde sagt? Som hun havde sagt. Okay. Så gik jeg ind i bokhylderen og kiggede. Længst ned til venstre, der stod boken. Der stod bogen? Og jeg behøvede den. Og hvad var det for en bog? Jeg kommer ikke ihåg, det var Fridegård, tror jeg, en svensk lidt andlig forfatter. Okay. Men jeg kommer ikke ihåg den. Men du havde brug for den på det tidspunkt i dit liv? Ja, absolut. Okay. Og så fik jeg en kosmos. Ja. Ja. Og nu blev jeg mycket forvildet, for jeg har læst ingeniør, jeg har læst 5 betyg på universitetet, jeg er tandlækere. Ja. Men jeg har aldrig læst noget, som er 100% logiskt. Nej. Och så fick jag den här artikeln om Martinus och läste den och tänkte, det var en konstig man. Ja, vad betyder det på dansk? En konstig man? Speciell? Ja, speciellt, mycket speciell man. Att det kan vara så logiskt och så klart. Ja. Så jag läste den och så berättade jag för min syster Bodil. Ja. Jag fick en tidning som heter Kosmos och läste den. Om en man som heter Martinus. Ja. Och jag har aldrig läst något så klart och så. Oh ja, men jag har flera böcker som. Okej, då din syster hade den i förvägen. Ja, ja. Okej. Okay. Jag hade ingen aning om det, så jag fick låna jag tror det var logik och kosmiska lektioner. Ja. Och jag läste dem. Åh, så finns det fler.
Okay, du havde sult på det? Ja, for jeg tykte det var underligt, at en menneske kunne skrive 100% logisk og klart. Ja. Kunne du finde fejl i det? Ikke et fejl. Nej. Men sen skaffer jeg al litteraturen, for jeg tænkte, det her kan ikke stemme. På svensk eller på dansk? Begge to. Okay, begge sprog. Okay. Begge sprog. Ja. Og så læste jeg dem. Og det tog nok 1,5-2 år, så læste jeg igen altihopa. Okay. Ikke for at lære mig någonting, no. Men for at se om det stemte. Okay. Jeg kunne ikke finde et fel. Okay. Og jeg er ret bra på at finde fel. Ja, ja, det forstår jeg. Det forstår jeg. Jeg er ret bra på at finde fel. Men jeg kunne ikke finde någonting. Okay. Så jeg var mycket så. Sen fik jeg jo åka og lyssna på Martinusen 4-5 gånger. I København? I København og på Klint og ja. Så. På slutningen af 70-tallet? Slutte jo början på 80-tallet, ja. Början af 80-tallet, ja. Ja. Eller 80. 80, han gør jo 81, ja. Ja, præcis. Ja. Så, så kom jeg ind i det, og sen, precis året efter Martinus dött, ja. Så var jeg her uppe på Klint, og så såg jeg, at de behövde en gryta i kökenet. Mm-hmm. Och då var de tvungna att beställa den i Köpenhamn och fick inte köpa en gryta själv. Okay. Och fick, det var så mycket fel här. Så jag var förtvivlad så tänkte jag, om det nu är det här, varför är det ingen som följer det? Varför gör de? Alltså följer analyserna, de kosmiska analyserna. Varför är de inte kärliga mot varandra? Ja. Varför är det mindre kärlighet här än på mit jobb og ja. På andre steder. Fordi man siger jo, altså at gøre det let for folk, det er jo at gøre det kærligst for folk. Ikke? Ja, visst. Man skal jo gøre det mest besværligt for folk. Nej. Man skal gøre det lettest muligt. Ja. Så jeg var ret så fortvivlet. Hvad og gjorde du ved det? Det var 82. Ja. Ja, jeg gjorde ikke så mycket. Vi bodde borta i et av hønshusen der. Ja, ja, ja. Hønshusen, ja. Ja. Og så en natt vaknade jag med någon konstig upplevelse som de höll på att programmera mitt huvud. Ja. Och tyckte det var hemskt konstigt, jag kunde inte sova. Nej. Var det en dröm? Nej, jag visste inte alls vad det var då. Nej. Och så nästa natt var samma sak också. Ja. Och när jag vaknade på morgonen så visste jag precis hur man skulle göra ja. För att vara kärlig. For at gøre det kærligt. For at gøre det kærligt, ja. Ja. Så jeg havde fik strukturen, ja. Troligtvis då, ja. Så netop, men det har jeg ikke begrebet for langt efteråt. Det var, hvad vil du sige, det var en åndelig oplevelse, du havde de to netter? Ja, en virkelig kraftig ja. Åndelig oplevelse. Ja. Havde du en anden energi bagefter? Havde du mere power på bagefter i dag? Nej, jeg havde mycket power overhovedtaget. I fortsætter? Precis som du. Okay, fuld kraft. Ja. Ja. Okay. Men, og då gick jag och spurgte Bertil som... Ja, Bertil Ekström. Ja. Bertil Ekström. Mm. Varför använder ni inte analyserna? Varför följer ni inte? Varför är ni inte kärliga mot ja. Honom? Ja. Och då skickade han mig till Rolf. Mm. Så spurgte jag till Rolf Elving, ja. Rolf Elving. Ja. Och han kunde inte heller svara. Han tyckte det är klart man ska följa det. Ja. Och sen, i praxis mener du? I praxis, ja. Er der ikke noget med Martinus, jeg har udtalt, at der er meget få åndelige, der er meget få af de åndsforskere, der findes, der har praktisk anlagt det samtidig. Det er ja. Meget sjældent, at der er en kombination mellem, man er åndelig og man er praktisk. Ja, jo, jeg er kolossalt praktisk. Okay. Og det har du også vist med dine tandlægegerninger. Det er dig, det er jo Christer, ja. Der har fundet ud af, at vi skal have sølv i tænderne. Jeg har bygget 2 båter ja. Og gjort dem. Snickrat en massa bon och annat. Ja, bygget både, ja. Ja. Okej. Okay. Jo, och då träffade jag Rolf. Ja. Och sen 82-83 så skrev jag ner hela strukturen till ja. Honom. Ja. Och hur det skulle organiseras på Klint och allt ja. Sånt. Det här med ingen överordnet, ingen underordnet, alla lika ja, och så vidare. Allt. Gaveprincipet, allt det där. Allt ihop. Ja. Det skrev jag ner på... 2 sedler? På
två sommarna när ja. Vi var där. Okay. Och Rolf fick alltihopa. Ja. Och sen var det ingen som var intresserad av det. Okej, okay. Man gjorde inte mer vid det? Ikke et spår. Okay. Sen men vinterskolen kom op og kørte i de år, gjorde ja, det? Ja, du var jeg med at hjælpe til ja. at organisere dem, og ja. Jeg havde 2 dage studieteknik. Okay, prøv lige at fortælle. Det var en berømt englænder, du havde lært studieteknik. Ja. Hvem var det? Tony Buzan. Han har gjort masser af program for ja. BBC og så. Ja. Han som opfandt mind mapping og så. Ja, mind mapping. Og jeg kendte honom, han var på kurs hos honom. Så. Ja, hvorhenne? På Madeira og i Stockholm. Okay. Ja. Så kendte han. Så han, du lærte mind mapping af Tony Buzan? Ja, ja. Ja. Okay. Og det var helt nyt då. Ja. Så underviser i det. Och lärde dem i pausen när de skulle jonglera med 3 bollar och så. Ja. Varför skulle man göra det? Vi hade för att slappa av. Okay. Men vi hade också för att visa hur man lär sig olika saker. Okay. Hur man lär någon annan. Ja. Och också visa hur svårt det är att bryta gamla vanor. Ude gamle vaner, altså ja. Derfor jonglerede I med 3 bolde. Ja, okay. Og da begynder man med at kaste 1 bold til den andre hand. Ja, ja. Og man får ikke lov at fange den. Man skal ja. Kaste den ret. Uden at se? Nej, nej, du får se. Du får kaste den, men du får ikke forsøge at fange den. Nej. Du skal kaste den, så den kommer ret. Så den rammer automatisk? Så den rammer ret, ja. Okay. Men vi har jo fået lære os, at man ska fånga bollen. Ja. Så jag säger mycket noga till dem. Nu gör ni så och så kastar ni bollen. Och kommer den inte rätt så låter den bara falla. Okay. Så får den andra som står vid sin norm och tar upp den. Så man lär fel innan man förstår det? Ja. Men man ska lära sig hur svårt det är. Ja. Fast man vet hur man ska göra så gör man det inte. Okay. Så när de skulle kasta bollen allihopa försökte fånga den. Ja men så är ni ju kloka människor. Ni vet att de inte ska fånga den, men ändå gör ni det. Okej. Okay. Kunde de lära det? Ja, ja. De lärde lite ja. Stund. Men det är ju samma med det här. Vi vet att vi ska vara kärliga. Ja. Men vi har som automatfunktion att vi ska vara egoistiska. Ja, det ligger på vår styriska sida. Ja, så ska vi göra någonting så får vi räkna till 10 och ta det lugnt och tänka. Hur ska jag göra? Alltså vi ska tälla till 10 och så tänka oss om. Ja. Okej. Okay. Annars gör vi som man gjorde med bollen. Ja. Vi fångar bollen. Vi är egoistiska. Ja. Istället för att göra som vi har tänkt att vi ja. Ska kasta den rätt. Så vi ska lära oss handla riktigt. Ja. Kärlighetsfullt. Kärlighetsfullt. Ja. Men det andra är en automatfunktion. Att vi ja. Inte är kärlighetsfulla. Nej. Så vi måste vara mycket försiktiga ja. Med vad vi gör. För tänker vi inte så gör vi helt fel varenda gång nästan. Så när vi prövar att fånga den, man får att veta man ska kasta bollen och gribe och bara fånga den. Du ska kasta så den rammer den andra. Ja. Men man snyder i verkligheten. Det är snyderi. Liksom ja, ja. Och man ska lära sig att göra rätt från början. Gör rätt från begynnelsen. Ja. Inte komplicera det. Okej. Okay. Så det är ett sätt att visa ja. Hur svårt det är att göra det man vill göra. Ja. Det jag vill göra, det gör jag inte. Det jag inte vill, det gör jag. Okej, okay. Ja, det är ju gammalt. Det är ja. Från Paulus ju. Ja. Men hvor kan vi hvad kan du bruge det? Hvad kunne du bruge det til heroppe? Ja, i begyndelsen af 80-tallet. Det var det, jeg brukede til at skrive ja. Strukturen selv. Ja. Så der, man kan se enkelt. Vi taler om den her, du lavede ja. For et par år siden, ikke? Den her, du kan holde den her, så den kommer på skærmen, ikke? Du har holdt forsiden op, ja. Der kan man se enkelt, jeg gjorde noget sådan her. Skal vi se, pup. Om jeg kommer ihåg, hvad jeg har gjort. Du lavede nogle skemaer. Eller et skema, hvor vi gør automatisk, hvor vi måste tænke noga, innan vi gør. Ja. Det gamla och det nya. Det ja. Gamla gör vi automatiskt, det behöver vi inte tänka. Nej. Ska vi göra det nya så måste vi ta det roligt.
ja. Og tænker efter. Kan du give et par eksempler? Kan du give et par eksempler på det der, du prater om? Ja. I det gamle så har vi tilfældige bestemmelser, som ændres løbende under udviklingen. I det nye er det, evige love, evige analyse og evig struktur. Den ændres aldrig. I det gamle, der har vi jorda, rettegang, magt, tvang og trusler. I det nye, den som har rett, får rett. I det gamle er vi bundne av krav og vilkår. I det nye er allting frivilligt. I det gamle der holder vi på med detaljer. I det nye holder vi på med helheten. Med helheden? Helheten, ja. Og i det gamle så er det tro. Tro, ja. I det nye er vetende, åndelig videnskab. Åndelig videnskab som det nye, ja. Og det gamle er det kan selv. Ja. I det nye er det bøn, for vi behøver hjælp. Vi skal bruge bønnen, hvis ikke vi kan finde ud af tingene, ja. Mener du? Ja. Og i det gamle så arbejder man for sig selv, ja. For at tjene så mycket som muligt. I det nye tjener man andre næstkærlighed. Og det her er jo et perfekt eksempel på næstkærlighed. Mm-hmm. Din stiftelse, så mycket arbete ni lägger ner. Du blir rik på den, du blir fattig på den. Precis, ja ja, det kostar lite. Men du gör allt för de andra. Ja ja, sammen med hele gruppen skal jeg lige huske. Ja, det er jo ikke noget, ja. Jeg gør alene. Nej, det er en større gruppe i dag jo. Stiftelsen, ja. alle ni som er her. Ja. Og i det gamle så er målet ofte skjult, egoistiskt. Det nye er målet altid. Til nytte og glæde for alle, lykke og fred, kærlighed. Hele tredje testamentets mål er kærlighed. Kærlighed. Ja. Ja. Så forsøger vi være kærlighedsfulde mod andre. Det er ikke så svårt. Man behøver ikke læse alle bøkerne. Det er bare at tænke, er det bra for mig, eller er det bra for dig? Det skal altid være bra for dig, ikke for mig. Også for dig. Ja, men det er ikke så vigtigt. Det kommer automatisk. Ja. Martinus siger jo et sted, hvor han skriver et brev til en mand i 1932, som ikke kan, han synes, det er nogle meget høje idealer, så siger han, lad aldrig din tanke afvige fra, hvordan du bedst kan tjene andre levende væsener. Nej. Altså det vil sige mennesker og dyr og børn og... Og sig selv. Og sig selv selvfølgelig. Det er jo forudsætning. Og vores mikrokosmos, ja. Selvfølgelig. Ja, havde vi bare følt Martinus 7 leveregler, ja. Vi havde kunnet låte blive undervise i dem her, ja. Utan ta de 7 levereglerne og forsøg følge dem. Det er svært. Det er meget svært. Mycket svært. Men kan du börja følge dem? Åtminstone den, ja. Du sa, at tænk altid på, hur du skal gøre det bra for andre. Ja. Kan man gøre det, så har man kommet kolossalt langt. Men det kræver jo, at vi ligesom på grund af den, hvor vi er, at vi tvinger os selv, eller vi ønsker eller beder til, at vi husker på det hele tiden. Ja, vi måste be om hjælp hver, for ja. Vi er alldeles for svage selv. Vi er for svage til at ikke at falde tilbage i det gamle. Ja. Det du skriver om her, Christa, det er meget med det gamle og det nye. Ja. Alle de gamle, altså had, det bliver til kærlighed. Ja. Hævn, det bliver til tilgivelse, ja. Og så videre. Det er jo helt taget de der måde, som Martinus skriver om. Det dyriske, det er det selviske, det er kamuflagen, det er snyd og bedrag, og alt det dyret gør jo, fordi det skal overleve. Ja. Men også mennesker, nu handler det her jo for dem, der ikke har set de her, ved hvad det er, vi taler om med åndsvidenskab, så handler det om reinkarnation og karmaloven, ja. På en logisk måde, som det forklarer Martinus. Og derfor så har vi en udvikling liv efter liv jo. Vi er evigt levende væsener. Det forstår vi jo, når vi læser åndsvidenskab. Ja. Vi er lige gamle allihopa. Eller lige unge allihopa.
Ja, ja. Vi eviga väsener. Eviga. Så vi kan ta det roligt, vi har gott om tid. Vi kommer bara ett litet trappsteg vårt liv. Så även om vi läser alla böckerna så kommer vi inte mer än en sån bit. Så vi behöver öva oss och göra fel och rätta oss själv och komma ett steg vidare. Hvordan retter man bäst sin fejl? Ja, det beror på vilket fel det är, men den här är ju byggt på kontrastprincipen. Det är det gamla och det nya. Ja. Så gör du något fel kan du kika här och se vad som är kontrasten. Ja. Och så kan du pröva att göra det. Ja, ja. Så har du også publiceret den her, har du skrevet alene den her. Men så har du skrevet den her, og sammen med Jes Arborg, der hedder Martinus og Martinus Institut, med undertitlen Lad Martinus komme tilbage til instituttet. Hvorfor fik du impuls til at sætte den bog i gang? Hvad var impulsen til den? Den kom 2 år eller året efter den første. Ja, vi havde skrevet lidt om den, og Jes og jeg, Jes Arborg, snakke om den, vi skrev strukturen. Ja. Och den första strukturen, när jag skrev den, så hade jag inga papper från 82 och 83, för Rolf hade alla dem. Rolf hade alla papperna från den gången, Och jag visste inte att de fanns. Jag, nej, så jag, du skrev strukturen, udkastet i 1982, gav det till Rolf. Og han havde dem, så hvordan fik du så? Sen då, när jag skrev strukturen, jag märkte att Göteborg fungerade inte, så jag åkte därifrån och var inte med mer. Du var med i stiftelsen, du gick ut av stiftelsen för 3-4 år sedan. Och så sa jag till Rolf, ska vi inte skriva en struktur? Ja. Men han ville inte vara med. Okay. Så då skrev jag den själv. Okay. Och när jag har skrivit den själv och så var jag hemma hos Rolfen då, och då kom han med en stor låda. En pappkasse? En stor pappkasse. Ja. Och där var alla mina manus från 82-83. Okej, okay, så var 40 år gamla. 40 år gamla. 40 år gamla. Ja. Och där var den, de symbolerna som jag prövar att göra, hur man ska, hur man löser konflikter. Hur man löser konflikter, ja. Och de hade han också. Jag hade bara ett foto av dem. Ja, så det var dina egna tegningar, ritningar eller tegningar som Rolf hade. Och det vill säga, de tegningar du har lavet om konfliktlösning i 82 eller i 82, dem havde Rolf. Men hvorfor lavede du dem i 82? For at vise Rolf, hvad jeg tænkte. En gang til? For at? For at vise Rolf, hvordan du tænkte? Ja. Okay, så du inspirerede Rolf til, at vi kan løse konflikter på den og den måde? Ja, jeg forsøgte at forklare for honom, hvor han skulle gøre det. Men var der mange konflikter heroppe på det tidspunkt? Ja, masser. Masser? Ja. Okay. For Rolf kom til eksempel mig, han satt i bestyrelsen. Altså i rådet? I rådet. Ja. Og så at de ville bygge en ny pavillon, pavillon A for 3 millioner, 4 millioner. Ja. Men det finns ju mycket bättre hus här nere längs stranden. Ja. BP hade ett hus där. Så vi gick ner och kikade på det och snackade med den mannen som skulle sälja BP. Och fick ett pris att det var 100 000 eller 200 000 billigare okay. än det andra. Okay. Och då fick vi ett mycket, mycket stort grundstyck. Ja. Vi fick köken. Stort restaurangköken. Vi fick föreläsningshålar. Vi fick massor av gästrum. Okay. Vi fick strand. Vi fick en brygga. En badbro. Ja, en bro. Ja.
Og så gjorde jeg en analys på det og skrev, hvor får vi om vi bygger paviljoner, hvor får vi om vi bygger andre, og hvad det koster, fordeler og nackdeler. Du lavede et alternativt budget? Ja. Okay. Så jeg skrev begge to, og så fik Rolf det og tog med til bestyrelsen. Ja, til rådet. Til rådet. Altså i 83 eller sådan noget lignende, 84 eller sådan noget? Ja, 83 og 84. Okay, okay. Skulle jeg tro det var. Ja. Ja. Skrivet då, så det er ingenting jeg hittar på, utan jeg havde en dagbok fra 82, 83, 84. Ja, okay. En dagbog? Dagbok. Ja. Jeg har skrivet dag, hvad som hände. Ja. Og då bør vi sætte ihop det her om Martinus og Martinus Institut. Ja. Hvad Martinus ønsker på ena, ja. Og Martinus gør på det andre. Ja, præcis. Det blir også kontraster. Præcis. Der er jo nu udkommet her for nylig, for 14 dage siden, 3 uger siden, er der kommet fra Ingemar Fridella, er der kommet en lang liste over ting, fejler og mangler, kan man kalde det, ja. På de sidste 24 år, eller de sidste 40 år. Mm. Så det er lidt i familie med det, du prater om. Ja, jo, jeg skrev redan tidligere et brev til instituttet, 82-83 någonting. Ja. Da jeg undrer mig, hvorfor man ikke følte analyserne. Ja. Må jeg lige spørge dig, Christa, hvordan har du fulgt analyserne i dit eget personlige liv? Jo. Er det bare noget, du siger, andre skal gøre, eller er det også noget, du selv har gjort? Siger man bare, andre skal gøre det, så er det ingen, som tror på mig. Nej, kan du lige fortælle om, hvordan du selv har brugt analyserne, så ikke du bare siger, at de andre skal gøre det? Jo. Det konstige er, at jeg brugte lidt af analyserne, even inden jeg lærte kende Martinus og kende. Hvordan? I min praksis. I din tandlægepraksis? Tandlægepraksis. Der anvendte jeg livsenhedsprincippet. Ja, livsenhedsprincippet. Ja. Okay, det symbol, som vi ikke har lige her, men vi er klar over det. Liv inden i liv. Ja, at hvor enhed bestemmer for sig selv. Ja. Så i praktiken, når der kom nogen, som jeg skulle ansætte. I din klinik? Ja, så spørger jeg om, hvad de er interesseret af, som klinikassistent. Om du ville sköta materialet, eller patienterne, eller journalerne, så fik de gøre det. Og de fik bare spørge mig, om de ikke klarede det, eller om det var problemer. Hvad problemer skulle jeg løse? Okay. Så var en skötte sig själv. Okay, arbejdede selvstændigt. Ja, så skal de vara på klint att köknet skötte sig själv. Ja. Och det är pengarna de får in, det får de använda. Okay. Och böckerna får de använda. Det är ju den principen du använder också. Ja, precis. Ja. Precis. Och, hvor många anställda hade du i... Och sen hade jag målet klart också. För... När jag började praktiken så sa jag att det finns bara en riktigt god tandläkarbehandling. Ja, och det är, hvordan är det? En god tandläkarbehandling, hvordan får en det? En god tandläkarbehandling, ja. Och det är ingen. utan vi ska pröva att få patienterna så duktiga och sköta sig, borsta tänderna, spisa riktigt och så inte få några hål, inte någon betändelse i munnen. Det är också att tjäna sin näste på bästa måde. Jag vet du gav mig ett tandborstningskursus. Ja, ja. Kan du inte lige fortælla om det? Jo, då visade jag tandborstning och så kunde man färga munnen med sånt livsmedelsfärg. Då kunde man se vad det fanns plack för det inte hade borstat riktigt. Så fick de göra det. Och sen när jag fick någon ny ansatta så spörde jag dem, tittade de djupt i ögonen och sa, vem är chef här? De sa, du är chef. Nej, sa jag. Det är patienten. Du och jag, vi ska hjälpas åt att göra det bästa möjliga för patienten. Så säger patienten någonting och jag säger något annat, så ska du alltid lyda patienten om du tycker det är riktigt. Så patienten,
Vi två ska arbeta tillsammans för patienten. Du ska inte jobba för mig. Du ska jobba för patienten. Precis. Du fortalte mig også en gang, jeg besøgte dig, Christer, at du havde, var jo en af de tandlæger i Sverige, hvor patienterne havde mindst huller. Ja. Er det rigtigt? Ja, jeg ved ikke, om du havde mindst huller, men jeg fik flest patienter sen for. Det var jo som så, at mine kolleger så, du skør i huvudet, som der patienten har borstet, så det ikke kommer noget. Altså, men, du giver dem på god service, så de kommer igen. Ja. Men det fina var at jeg fik mange patienter som kom, og de rekommenderede andre. Jeg havde aldrig nogen annons i tidningen for, hvad patienter så at går du til honom, så slipper du af hål. Så jeg fik, jeg havde nu, når jeg solgte praktikken, var det den tandlækare praktikken, som havde flest patienter i hele Sverige. Wow. I praktikertjänsten. Og det var ju härligt, de kom, jag kunde titta och se på, putsa lite och klappa dem på ryggen och säga duktig, inga hål. Så fick de en guldtandborste och så blev de jättestolta. Så slapp jag göra någonting. Så det var fint. Men sen efter några år så upptäckte jag ju att amalgamet som vi använde inte var gott. Det läckte kvicksilver, det korroderade och blev större och spräckte tänder. Så forskar jag mycket på det, och då använder jag ju livsenhetsprincipen. Livsenhetsprincipen, kontrastprincipen och allting. Ja, farhållsvetenskapen. Ja, så jag hade ansvetenskapen, ja, som grund för, ja, naturvetenskap. Ja. Att målet naturvetenskapen ska då vara att vara till nytta och glädje. Ja. Och då blev det att jag fick fram alla resultat som forskarna inte fått fram på 150 år. Ja, blev du populär? Jag blev kolossalt populär med patienterna. Så jag fick pris för, ja, bästa tandläkare i Skåne, eller populäraste. Och radion, de kom och hade utsändning från mig. Okej, blev du populär bland kollegorna? Jag hade varit ordförande i tandläkarsällskapet sånt, och efter jag började publicera det här med amalgam så hälsade de inte kollegorna på mig. Så hälsade de inte på dem mer? Nej. Så fick du en kolde skulder, som man säger. Så det var lite korsfästelse. Men det var fordi du var pioner, ikke? Ja. Men ni får nog lite så allihopa, för Martinus, ni är ju pionjärer i det här, och det är många vänner som kommer att lämna er, och många som säger att ni är lite sköra i huvudet, och många som är besvärliga mot det, men ska man gå först så är det svårt. Så det var mycket obehagligt en del, för jag hade många, många goda vänner som jag hade känt länge, som slutade hälsa på oss och slutade vara med, bara för att jag sa att amalgam är skit. Det läcker kvicksilver och sånt. Är det inte något med, Christer, att du, det är intressant att höra, är det inte något med att du är rådgivare för den svenska regeringen? Och... Ja, det har jag varit. Du har varit, ja. Vem har du rådgivit för? Jag blev utsedd som expert av svenska regeringen med tandvårdsmaterial och skrev en utredning. Och sen var jag på FNs första konferens för kvicksilver och fick prata där. Och jag var inbjuden till Europaparlamentet, jag tror 3-4 gånger. Jag var där 2 gånger och talat. Ja. Så, och jag var inbjuden till Norge och till Sverige och till Danmark, till beskäftelsen. Ministeriet i København. Okay, beskæftigelsesministeriet, ja. Men der var jo bare tandlækere og lækere, og de ville ikke, jeg skulle sige et ord helst. Okay, de ville helst have en holdt mund. Men ja. Amalgam er stoppet i Sverige og Norge. Det holder på at blive i Danmark. Ja, jeg ved det. Og vi holder på at stoppe i Europa, og FN har besluttet, at det skal stoppes. Och jag har varit med och bildat en
världsorganisation. Vi var 10 stycken som bildade för 10,5 år sedan. Alltså en världsorganisation? Världsorganisation. Ja. Mot kvicksilv i människor. Mm. För det är lika giftigt i människor som det är i havet eller i fiskar och annat. Och batteri. Så nu finns vi runt hela världen som håller på och det håller på att stoppa. Och det är tack vare att jag har haft Martinus andliga vetenskap som grund att jag har kunnat få fram de här resultaten. För så fort jag har behövt någonting och inte klarat det och bett om hjälp så har jag fått hjälp. Så jag har fått låna de finaste elektronmikroskopen de hade i Europa. Jag har fått låna Hasselblads rymdkamera för att fota med. Lennart Nilsson som har gjort ett barnblad till världens främsta har hjälpt mig att ta färgfoto med elektronmikroskop. Och 3 Nobelpristagare hjälpte mig en gång med hur jag skulle mäta kvicksilver i munnen. Jag satt på ett råtta i möte. Det var en kille med sin nom som frågade vad jag höll på med. Så jag höll på att ta reda på om kvicksilver, hur giftigt det är. Vad gör du, sa jag. Ja, jag är kemist. Så kan du kanske hjälpa mig för jag har ett problem. Och så tog jag problemet för honom. Jag ska kolla, sa han. Så fick jag mitt telefonnummer. Så gick den. Ja, knapp en månad till så ringde han. Så sa nu har vi löst det. Du ska göra precis som du har tänkt själv. Det är rätt, det går inte att göra på något annat sätt. Ja, men sa jag, är du säker på det? Ja, absolut. Ja, men finns det inte någon metod? Nej, sa han, du. Jag är professor i kemi och sitter i Nobelkommittén. Och jag har precis talat med 3 Nobelpristagare i kemi. Och gett dem problemet. Och de säger man måste göra som du hade tänkt. så det är rätt fantastiskt vilken hjälp man får när man ber om hjälp. Om man vill göra någonting som är till nytta och glädje för andra. Precis. Då får man hjälp. Det är ju livning. Själv får man ingen hjälp. Precis. Det er en fantastisk historie, Christer. Ja, du har skrevet en af de artikler, du skrev i Den Nye Verdenskultur, at der er ingen åndsvidenskab uden bøn. Nej. Og du har formodentlig brugt bønnen hele vejen igennem, eller hvordan? Hver dag. Hver dag? I stort og småt, eller ja, hvad? Ja, det er som, hvad hedder han, Stormpil, så hvornår smager en tubo bedst? Hver dag. Hver dag. Så du har, det vil sige, du har brugt bønnen ind fra børjan. Det skal lige oversætte, altså, hvordan smager en tubo bedst hver dag? Har det ikke sådan? Hver gang. Hvornår smager en tubo bedst hver gang? Men hvornår er bønnen bedst hver gang? Men det vil sige, Christer, det der med bønnen, jeg ved, at bønnen betyder meget for dig, og det har du sagt til mig, men det er, du har brugt den hele din karriere igennem. Nej. Eller hvornår begynder du på det? Da du møder Martinus, eller hvad? Nej, jeg bør inden, men du brugte jeg den bare, når jeg er rigtigt besværligt. Okay, kun når du er besværligt. Kun er jeg besværligt, ja. Hvornår bruger du den nu? Hver dag. I efter et spørgsmål. Hver dag. Hver dag. Så det vil sige, at du bruger du også taknemmelighedsbønden, eller hvad skal man sige? Der er også ting, der går godt for dig. Det er mest taknemmelighedsbønden. Ja. Det er mest, at man takker for det. Ja, man takker for, at det lykkes. Takker for, at man kommer til klinen her og træffer dig. Okay, tak. Tak. Ja, altså. vi er glade for, at du kommer her. Ja. Men jeg har jo også erfaret, at der er mange mennesker, der læser åndsvidenskaben, som ikke bruger bønden. Ja. Og det er jo, det her kan jo undre en utrolig meget. Men man ved, Martinus han siger jo et sted, at han kan ikke forstå, at der er nogen mennesker, der tør leve på den her jord, uden at bruge bønden hver dag. Nej, og der er så mange farer. I dag skulle jeg ikke våge. Nej, for det er for farligt, ikke? Ja. Ikke at bede om åndelig beskyttelse. Ja. Han bad jo også om beskyttelse, når han kørte biler og alle mulige andre ting. Ja, det måske man. Ja, men det er vi. Og endnu kan man krukke lidt grann, men det er vente forligt. Nej. Okay, så vil jeg spørge dig om, Christer. Vi talte om det der til at begynde med møde dig sammen singler, sådan, ikke? Talte vi ikke om det, men han er kaldt til møde, at der er rettet i de store bøger. Hvor du var der, og Jørgen Almqvist og Rolf var der, og en masse svensker og danskere. Ja, men der skete ikke mere derefter, vel?
Man var allerede et af de store skismager i sagen er, at man retter i bøgerne. Ja, jo, det var redan i 80'erne, i början på 80'erne. Og da var vi bjudna til kaffe til Sam Singersson. I hans hus hernede i Klint? I hans hus hernede, ja. Ja. Så vi satt der, og da var han, hette det forbauset? Forbauset, ja. Ja, over at de rettet i bøkkerne. Ja. Og det fikk jeg høre sen at redan når Martinus levde, så började de og skriva bättre meningar, bättre språk tyckte de i Martinus böcker. Precis, jag vill lige sige noget til dig der. Jeg mødte jo af til Ove Voldby, det gamle rådsmedlem, og han fortalte mig for et år siden, det er meget værre end du tror, Jan. Det er ikke kun ord, der blev ændret. Nu taler vi om 1970'erne, da Martinus levede. Det var ikke kun ord, der blev ændret, og kommaer og punktummer. Han fik en bog i hånden, hvor hele kapitlet var skrevet om af nogle af rådsmedlemmerne. Man havde simpelthen heller medarbejderne derinde sagde, Martinus sagde, den bog kan vi ikke bruge. Det er ikke mig, der har skrevet den. Så Voldby har selv sagt til mig, at det var meget værre end jeg forestillede mig. Og jeg ved, at jeg har forestillet mig, at det var meget slemt. Men det var, man mente ikke, Martinus kunne skrive, så man skrev hans bøger om. Det var allerede ret slemt, da Martinus levede, og vi ved jo godt, at selv de bøger, som der udkom, den her bog, som udkom i på Borgens Forlag lige efter Martinus død i november måned året samme år, den er der også rettet i. Den er der rettet i alle mulige steder, som det, jeg har altid gået og troet, det var en ægte bog, men den er faktisk heller ikke ægte. Så man har faktisk ikke et sikkert fundament. Udover dem, som Kurt Christiansen har lavet fra Åndsvidenskabsforlaget, for det er førstegangsudgaven, hvor Martinus var ind over. Og nu med den nye dom, som faldt for Østerlandsret, der har man jo fået lov til at bare fortsætte med ret. Ja. Så the good boys lost the war. Så vi ikke kunne holde forhold. You don't lose the war. Vi skal lige have det fra en amerikaner. If you don't lose the war, if you lose one battle. No, det er rigtigt. Okay, så det vil sige, at vi kan vinde næste battle. Så det var jo en lidt fortvivlende situation, at der er mange af os, der ved, at de bøger, vi sidder og læser nu, de er ændret. Der er rettet i, og der er ændret i. Men jeg tror ikke, det er så vigtigt for principperne. Har du ikke ændret på? Nej, men princippet er, at hvis du ændrer i bøgerne på sigt, er det meget alvorligt. Oh ja. Og det har jo haft kæmpe omkostninger for os, der har prøvet at forsvare værket. Men de ser nu efter dig. Jamen det tænker jeg også. Jeg tænker, at alt kommer på plads. Og nu er vi jo så gået ind på en vej, hvor vi har en dialog med instituttet. Folken, det tredje testamente, har en positiv dialog med instituttet, og det er vældig, og det er vi rigtig glade for. Og de hjælper os også med nu forløbet med udstillingspladserne og sådan nogle ting finansielt, og det er godt. Så vi mødes, det er det muliges kunst, vi mødes der, hvor vi kan. Hvad tænker du om det? Går vi på kompromis med os selv, eller gør vi det rette? Absolut det rette. Jesu og jeg skrev den her boken. Det er mange, som tror, at vi skrev den for at trykke ned instituttet. Vi skrev den for at visa institutet hur de kunde göra så att det blev riktigt igen. För att hjälpa dem. Okej. Okay. För här står ju vad de har gjort fel och det står hur de kan göra rätt igen. Ja. Så tar man det som vi vill att det skulle vara så är det för att hjälpa institutet att komma rätt igen så hurtigt som möjligt. Det är gott. För institutet är mycket viktigt och att det har kommit lite fel nu. Det vi har alla gjort våra små fel. Och gör man fel så säger man gör något fel säger du till mig. Precis. Och så ändrar jag mig och gör du något fel säger jag till dig. Det här institutet har gjort fel och vi säger till dem vad som är fel, men inte bara vad som är fel utan hur de kan göra det rätt också. Och vill de ändra sig så är det okej, vill de inte ändra sig så jag tror Christian kommer det senare. Så vi hoppas att de inte tar det så, som att vi tycker illa om dem eller vi hatar dem, för det gör vi inte. Vi bryr oss mycket, mycket om dem och vill att det ska gå bra
og ret så hurtigt som muligt. Jeg kan sige, at det er en god ting. Vi har jo haft et møde her, det nævnte jeg også i formiddags, tror jeg det var, i morges. Vi havde et bra møde med tre rådsmedlemmer, ja. Blandt andet Kosmos-redaktøren Jens Christian Hermansen og Iversen, Claus Iversen, ja. Og Willy Køber. Og der, vi har jo fået det her tilbage, at vi nu for første gang har fået den nye verdenskultur, det her tidsskrift, til at ligge oppe i receptionen. Og det har Bob sørget for, at det kommer via Ejgil og Jens Christian Hermansen ligger der deroppe. Og Jens Christian Hermansen har sagt, at der ligger vores søstertidsskrift. Ja. Søsterblad. Ja. Så det er jo meget positivt. Det er en positiv skridt fremad. De små skridt fremad. Og jeg havde en bra samtale med Jens Christian Hermansen på terrassen. Han kom selv hen til mig, for han huskede det bra møde, vi har haft på instituttet for 4 måneder siden, Majbrit og Hellebæt og mig. Så der er jo små skridt på vej fremad. Så jeg tænker, at jeg har også tilbudt dem at stå på vores messer, som være med på vores messer. Men selvfølgelig er vi der, hvor vi udstiller kun de bøger, vi ved, der er ægte. Det er det værk derhenne, ja. Der er trykt af dem i faksimileudgaven. Så vi kan selvfølgelig ikke gå kompromis med vores inderste, at værket skal være ægte, og lovene skal være ægte. Men vi bliver nødt til at samarbejde der, hvor vi kan, og det tjener instituttet, det tjener Glint, det tjener os. Det tjener os alle sammen. Så jeg ser håb forude, efter mine samtaler med Jens Christian Hermansen blandt andet, og Claus Iversen. Mm. Så jeg tror, der er lys forude. Mm. Hvad tænker du? Jo, det er som så, skal vi bare samarbejde med dem, som er perfekte. Ja. Så er det vi ingen at samarbejde med, for ingen af os er nej, præcis. Fordi skismadet, det går jo. Så vi måske... præcis. Jeg har masser af fejl, du har masser af fejl, men du har så mange gode sider, og det er dem, jeg samarbejder med. Okay, det er godt. Og jeg har nogle gode sider også, og det er dem, du samarbejder med. Ja, ja. Jeg samarbejder ikke med dig, når du bliver for stedig. Nej. Men det her har vi eksemplet på de to bøger, de to stavemåder. Det er det, der det ydre og det indre. Altså ja. Det er det med tredje, og det har vi været igennem så mange gange. Martinus havde jo utryggeligt sagt, at det skulle staves med i. Men man ændrer i 2002, eller 1, stavemåden, og både indvendig og udvendig. Så det er jo stridsspørgsmål, man ændrer i værket, og det er der mange, der er blevet meget nervøse ved. Okay. Så derfor, og det må man, det er jo ikke videnskabeligt, du er videnskabsmand, nej, ja. Det er jo ikke videnskabeligt at ændre i Einsteins relativitetsformel, eller Newtons første og anden lov, vel? Eller hvad? Eller minderskifter. Eller i hvad? Jeg er også videnskab, der skifter. Okay. Dem får man det andre i. Hvorfor ikke? Men det var nemlig til minder mere. Nej, så er det ikke videnskabeligt nej, mere, vel? Nej, så er det ikke videnskab mere. Så gør man det uvidenskabeligt. Ja. Altså, man siger jo, jeg talte med Kappeløren fra Kierkegaard Instituttet, han siger jo, Martinus' værk, det er simpelthen et åbenbaringsværk. Det er vores førende professor emeritus i Danmark, og et åbenbaringsværk, det ændrer man ikke i. Nej. Og der er han henvist til Johannes åbenbaringen, den ændrer man heller ikke nej, i. Nej. Det er også en åbenbaringsbog. Ja, vist. Altså, man ændrer ikke i åbenbaringsværker. Fordi det er jo direkte kanalisering for vores ja. Og så er det så også, det er jo en kulturel praktisk nagtdel og anreder. Nagtdel, hvad betyder det på dansk? Ulempe. Ulempe. Ulempe og anreder. Ja. For sagde vi her, at okay, ni skal ta side. Siden 1023. Ja. Og så frøger dem, i hvilken bok? Martinus original, så er det løbende. Det findes bare den siden på en bok. De er nummereret fra side 1 til side 2700 eller noget af det ja, stil. Ja. Men de nye starter med side 1 alle sammen. I de nye, så er de nummereret hver bog for sig. Hver bok. Så nu måske man sætte boken også, ja. Og det er svårt, og de må ændre på alles for mye. Præcis. Ja. Ja. Ja, præcis. Men det starter på sin 365. Jeg har ikke forstået det. Nej, men det handler om her, i de originale værker, dem her, ja. Dem her, der handler det om, at de starter fra side 7, eller side 5, eller side 1, det ved jeg ikke, og så slutter de på side 2699. Det kører forløbende igennem 7 bøger, og det er det samme. Det her det er det samme, for det er også en faksimileudgave. Ja. Men i de nye, der blev lavet fra 2001, der lavede man startede de alle sammen fra side nummer 1. Og så hver bog havde startet fra nummer 1, side 1.
så man lavede brød vagineringen om. Og det er selvfølgelig, det ved vi jo fra skoletiden, det kan vi huske, da vi gik i skole. Hvis der kom et nyt klassesæt, så sad man hele tiden og diskuterede, hvad side vi var på. Det er det samme, der sker i studiekredsene, mm-hmm. at der kører to på et skilt i bogsæt. Så det er sådan set en vigtig ting. Så hvad kunne man... Altså, man kan jo så sige, at mange af de rådsmedlemmer, der har siddet i rådet, nogen forlod rådet før tid, og de var ikke i stand til at få svar. Hvis de var blevet, kunne de have forsvaret, at værket blev ændret. Mm-hmm. Og der var også nogen, der var med til, Voldby for eksempel har sagt, jamen det var nok den største fejl, Jan, vi nogensinde begik. Det var besluttet, at det skulle være en ny retskrivning i livets bog. For så skrev det hele. Det sagde han direkte til mig. Ja. Han indså det bagefter, 10 år efter, eller 20 år efter, det var sket. Så indså han det, fordi man er ikke altid sikker på, hvad konsekvenser det får, det vi foretager os. Og det, sådan er det jo også i vores eget liv, at vi kan tage begynde på ting, som får frygtelige konsekvenser, uden vi ikke aner, at vi er gået ned ad en ensrettet eller en blindgyde. Men nu får vi ændre os. Ja, så får vi ændre os. Ja. Og hvordan gør vi det på den kærligste måde at få det hele på plads? Hvad skal vi så gøre, Christer? Her i salen? Jeg får spørge dem, som bestemmer. Altså, du mener, brug bønden, og så får vi impulser, eller hvad tænker du? Ja, vi får bede om hjælp og få det på ret plads. Ja. Og så handler det jo også om, at vi skaber venskaber med... Ja. Jeg skriver her i den nye verdenskultur, der skriver jeg i lederen her en artikel der om fjendekærlighed. Mm. Og det taler Jesus jo om, og det taler Martinus også om. Ja, vi kan sagtens elske vores venner. Mm. Det er meget let. Jeg kan sagtens holde af dig. Vi har ikke så meget udsæt på dig. Men der kan godt være nogen, jeg ikke kan lide, eller der ikke kan lide mig. Mm. Og dem skal vi jo lære at elske. Ja. Hvordan bærer vi os ad med det? Vi kan børge med at lære os at ikke hate dem, så vi kommer til bedt på vej. Ja, præcis. Ikke tykke ild om dem. Ja. Vi får tænke godt om dem. Vi behøver ikke umgås med dem og snakke med dem og mere nødvendigt. Nej, det er nødvendigt. Vi får gøre så godt vi kan. Og vi skal jo tænke, Martinus har altid holdt dine tanker i de rigtige retninger. Ja, og det er også fordi, vores tanker bliver vores følelser. Så hvis vi kommer til at føle glæde, kærlighed eller had, så er det vores tanker. Det starter med vores tanker jo. Det er altid vores tanker. Altid vores tanker. Det er derfor, han sagde, lad aldrig dine tanker afvige fra, hvordan du bedst kan tjene dine medvæsener. Så det er jo aldrig det allervigtigste. For mange smiler og forsøger at gøre godt, og så tænker om hvilken... Ja, ja. Men man skal også være ærlig i sin udtryksform, ikke? Man skal jo ikke smile, hvis ikke man mener det. Nej. Vel? Ja, skal vi... skal vi stille og roligt... Stille og roligt. Bare lige, hvis der er nogle spørgsmål på falderæbet, og inden vi slukker helt af, så kan du lige læse op af kl. 19 over i foredragssalen. Ja. Nå ja, det kan vi lige tage. Tak, Bob. Mm-hmm. Tak. Altså kl. 19. Skal jeg lige se, hvor det står? Det står... Jo, tak skal du have. I aftenunderholdningen, der skriver vi her... Altså det, jeg foreslår, det er, at vi tager, der er kunstaften over i foredragssalen, og det er uden kursusgebyr, det er uden afgift, det koster ikke noget om aftenen. Der kunne vi jo gå over kl. 19 derovre, for eksempel. Det er trivligt. Det er godt, i foredragssalen, over på Martinus Institut, over på Klintcentret, ikke? Så det er en mulighed, og så er der jo op mad på terrassen om godt en halv time, kl. 17, tag selv buffet. Men der kan være nogen her i selskabet, der har et par spørgsmål til Christa på falderæbet. Jeg tager lige Hanne først. Det er ikke et spørgsmål, det er en kommentar. Jeg går på 14. år, 14. vinter, indslukkelighed på instituttet. Vi er 12, og vi sidder med 4 forskellige udgaver af værket. Okay, det er Hanne Spur, der nede fra baggrunden siger, at han går på en studiekreds på instituttet på 14 år, og de sidder med 4 forskellige udgaver af værket. Og vi er i samme gruppe. 12. Og I er hvad? Vi er bare 12. Og I er 12 personer. Personer. Men der er 4 forskellige udgaver af værket. Og vi sidder med 4 forskellige udgaver af værket. Okay. Hvad mener du om det, Christian? Det er sgu da en tragedie. Skrækkeligt. Okay. Connie? Jeg kunne godt tænke mig at korrigere lidt med følelser. Jeg oplever følelser først. Hvis jeg gør sådan et eller andet, så mærker om følelser, så kommer tanken af. Mm. Så følelserne er altid først, også i forhold til uanset hvad der sker rundt i verden. Så er det følelsen, der kommer, og så kommer tanken. Fordi du bliver ramt først på dig. Mm. Men tænk over det, I behøver ikke svare. Vi tænker lige over det. Tak. Vi tager det lige til os.
Er der andre? Må jeg lige spørge dig, Bodil, derovre, søster til Christer. Du har fulgt Christers lange kamp for alt det der. Hvad tænker du om alt det, han har gjort? Kort sagt. Det er fantastisk. Fantastisk? At, jamen, det viser, vi har jo forsøgt på, som Christer siger, at det kommer naturligt, at man handler på et automatisk sätt. Ja. Og vi prater hver dag om, ja, hvad kan vi gøre med det her, og hvor kan jeg gøre det, og så videre. Så ja. Det er en enorm glæde at have noget, som man kan prate, ja, logiskt med, ja, og som man ved vil ens bedste. God. Så han har været et enormt stød, så ja, har man nogen, som man kan prate med, så tror jeg, det er det allra vigtigste. Så du prater tit med din bror, Christer? Ja, ja, ja. Ja. Også da du boede på Hawaii? Ja, men jeg er på vej hjem. Okay. Godt. Det kan være, vi skal stille og roligt runde af. Og så, Christer, vi er jo glade for, at du kommer helt fra Sverige og besøger os her i Danmark. Okay. Det er jo fantastisk. Når du spørger, så prøver jeg at gøre det. Ja. Tak skal du have. Også i Brøndby Øster. Tak skal du have. Også i Brøndby Øster, ja. Præcis.